forskellige fodboldting. Hvor jeg har Lasse med mig, som er kameramand lige nu. Ham kommer I til at se lidt senere. Så har vi Anton på mål. Og så har vi mig. Godt være, Lars kommer. Skal vi gøre det? Nogle af hans venner. Ja, måske. Jeg skal stå rundt til at starte med, fordi vi skal lave dizzy penalties. Er I klar? Ja. Og jeg har slået min arm! Det ved I godt. Vi tager 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hold! Ej, for fanden. Jeg kan... Okay. Ej, jeg kan... Ja, det er så Lasse, som var kameramanden lige før. Han begynder nu. 4, hurtigere. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Kan vi kalde Lasse? Her har vi målmand Anton. Eller som var målmand. Skal snurre rundt nu. Hvad laver du, Lasse? Bye! Tror jeg. Ja. Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Lydpels. Ja, det er fordi, at det var der Lasse. 4. Snydepels! 16. Vi har den velse udseende Anton. Her har vi Anton. And are you the man? Blå. Hvordan fanden kunne du regne det ud? 16, 17, 18, 19, 20. Hvor 20? Ha! Nej! Anton, hvad siger du til den velforudseende-agtige... Grisemad. Sådan nogen bare. Oh my god. You get punk dirty. Oh my god. Ja, kør. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19. Det er snyd! Han snød! Hvordan føles det at snyde? Altså, det er fuldkommen... Altså, Det tog kun 19 runder. det ved jeg. Du har også Det var- vandt, du scorede. Ja, det var det fandme. Anton, han er på... Den flotte fyr, Lasse! Jeg ved ikke, hvorfor han er så flot, men alligevel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kom hurtigere. 11, 12, 13, 14, 15. Kom nu. 16, 17, 18, 19,
at være homo. Anton is a mad bro. Skal han skide, eller jeg mener skyde. Eller, ja, snurre rundt først. Det vidste jeg. 8. 24. 20. Rent held. Hvad laver Lasse? 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kom nu! 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Kom nu til pakke. Det var sgu ret ærgerligt. Her har vi sgu Anton. Hvad fanden er der hippier i baggrunden? Du ligner sådan en badutspringer. Sidste skud for os alle tre. Så ja, så kom i gang. Du skal tælle. Jeg kan ikke binde snøre med målmandshansker. 14, 15, 16, 17, Fuck, det gik stærkt. 19, 20. Prosit. Sikkert lort. Hvad i alverden laver du, Lasse? 1, 2. Jacuzzi, Anton. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Kom nu! Ej, det skal... Ej, han er fake, hva'? Ja, det er så mig. 4, 5, 6, 7, 8, 9, Du snyder. Hvordan finde? Det var sgu alt for denne episode.